Og jeg er ked af, at jeg blev sur tidligere. Nå, det er jeg glad for. Jeg er glad for det. Jeg er sindssygt glad for, at du gjorde hele lejligheden ren i går. Jeg fik vist ikke sagt ordentligt tak. Du er dejlig. Kys. Nå. For alt for sjældent sagt til dig, at du er smuk. Dejligt. Tak skat. Du er god til at vise det. Jeg glemmer måske bare at give udtryk for, at jeg er glad for det, men det er jeg. Ja. Altså sms'er, de kan jo være gode, når man bliver ramt af en følelse her og nu, og man har behov for at sige til personen, jeg elsker dig, eller jeg savner dig. Jeg synes, det er fedt at bruge sms'er som sådan at sige nogle ting, man ikke lige når at få sagt i hverdagen, i den travle hverdag. Det er rigtigt. Det er ret fedt. Så Bibben så med. Kæreste Julie, jeg vil blot fortælle dig, at du er en af de sejeste piger, jeg kender. Du er altid positiv og glad. Det er skønt at være din veninde. Står og kram på Mette. Hej. Det er fedt. Men det ved du jo godt, du er. Så det var det, jeg ville sige. Ja. Det var dejligt, at du er sådan. Ja. Det kan også være for en god ven eller noget, eller en veninde, der skriver, at jeg er glad for dit venskab. Ja, altså det betyder jo bare alt.